Jeg har fundet 3 ETF'er, som jeg alle sammen synes er rigtig gode bud, hvis jeg selv i hvert fald skulle i gang med at investere. Jeg har allerede vist dig en, der følger det danske C25-indeks, så har jeg vist dig en, der følger det amerikanske S&P 500-indeks, og i denne video vil jeg gerne vise dig en, der er endnu mere bred, som både følger det amerikanske marked, men også nogle af de andre markeder i verden. Og igen, jamen, så bliver vi i de her iShares ETF'er, det var altså også den, jeg viste dig med S&P 500, men den hedder altså iShares Core MSCI World Index, og der er altså årlige omkostninger på 20%. Og her, jamen, der kommer der til at ramme andet end USA, så den, jeg så viste dig i sidste video, jamen, det var meget sådan USA-fokuseret, faktisk kun USA, og den her, jamen, der er altså 70% eksponering mod USA, men du får også mod eurozonen, får lidt mod Japan, du får lidt mod Europa generelt, og så lidt mod Storbritannien. Og hvis vi kigger ind i sådan noget som beholdninger, så er det stadigvæk meget Microsoft, Apple, Nvidia, der fylder, men det er ikke lige så høje procenter, de fylder med, som det var i det sidste indeks. Hvis man gerne vil endnu bredere end bare ramme det amerikanske marked, men måske stadigvæk gerne have noget eksponering mod USA, så den her ETF, synes jeg, er et rigtig godt bud på en god kandidat til det.